Jeg har fået en case, som omhandler Pia på 18, som er fodboldspiller. Og jeg vil starte med at beskrive benets muskelarbejde og bevægelser i ledene under et lodret frispark. På billede 1, der laver udøveren et tilløb, og det er for at skabe fremadrettet kraft. Og kraften den stoppes så af støttebenet, som ses på billede 2. Og støttebenet laver ekscentrisk arbejde, da musklerne arbejder mod den fremadrettede kraft. Der skabes også forspænding, som skabes i mavemuskulaturen, både i de lige og i de skrå, og i hoftebøjeren og i den firede knæstrækker. Og al den her energi udløses så i en koncentrisk fremadrettet bevægelse. Ja. Og så har vi billede 3, hvor energien så udløses, og fodledet det er blevet strukket. Og her arbejder den tohovedede lægmuskel og flyvermusklen koncentrisk, mens der i forreste skinnebensmuskel arbejdes ekscentrisk. Og på billede 4, der arbejder den firede knæstrækker koncentrisk, mens hasemusklerne ved en motionsudøver arbejder ekscentrisk, for at knæledet ikke overstrækkes. Den firede knæstrækker er i den her sammenhæng agonist, mens hasemusklerne er antagonister. Og under sparket, der arbejder støttebenet forholdsvis statisk. Muskler de kan arbejde koncentrisk, ekscentrisk og statisk. Og hvis en muskel påføres mindre kraft end muskelkraften, sker der koncentrisk muskelkontraktion, som ses på det her billede, hvor at musklen trækker sig sammen. Modsat, hvis musklen påføres større kraft end muskelkraften, vil der ske en ekscentrisk muskelkontraktion, hvor musklen vil forlænges. I det tilfælde, hvor muskelkraften er lige så stor som den påførte kraft, vil muskelkontraktionen være statisk. Pia hun vil gerne forbedre hendes fysiske kunnen på banen, og derfor skal hun træne anaerobt med en høj træningsintensitet. Derfor bør hun træne intervaller, da hun på den måde kommer til at arbejde både aerobt og anaerobt. På figuren der kan man se, at Pia nødvendigvis ved anaerobt arbejde ikke arbejder med maksimal puls, som er her, og det anaerobe arbejde ligger her, da hun kun arbejder maksimalt i kort tid, og derfor ikke nødvendigvis opnår hendes maksimale puls. Pias anaerobe træning vil medføre de træningsadaptationer, der ses i den her tabel. Energilagerne i musklerne får et højere indhold af glykogen, hvilket forbedrer den anaerobe kapacitet, det vil sige den periode, man kan arbejde intensivt i. Enzymaktiviteten øges, hvilket bidrager til forbedringer af den anaerobe effekt og kapacitet. Forbedringer af træthedsrelaterede faktorer gør, at træthedsudviklingen i muskulaturen udsættes, og så forskellige effekter øges, såsom produktionen af mælkesyre, genopbygning af kreatinfosfat og signalerne til muskulaturen optimeres. Som fodboldspiller er det også vigtigt, at hun træner aerobt, hvilket vil medføre centrale træningsadaptationer, som ses i den her tabel. Og ved aerob træning forøges den maksimale respiration, da åndedrætsmuskulaturen forbedres. Kredsløbet det forbedres, da den maksimale minutvolumen bliver forbedret ved en øgning af hjertets slagvolumen og en uændret pulsfrekvens. Blodvolumen øges, da både plasmavolumen og de røde blodlegemer øges. Da musklerne og kredsløbet har et større behov for ilt, øges den maksimale iltoptagelsesevne, og derved kommer Pias krop altså i bedre form. Aerob træning det medfører også perifære træningsadaptationer som øget kapilisering, øget myoglobinkoncentration, øget oxidativ kapacitet, øget substratlager og øget fedtforbrænding. Disse ændringer forbedrer musklernes udholdenhed, og Pias maksimale iltoptagelseshastighed forøges. Pia og hendes hold vil gerne præstere bedre, også i modgang,
og det kan Pias træner altså hjælpe med. Pias træner kan få holdet til at præstere bedre ved at opbygge høj kohesion, ved at lægge vægt på opgavekohesion, hvor holdet samarbejder om at opnå et fælles mål, og social kohesion, hvor holdet kan kommunikere og løse konflikter. Disse faktorer er essentielle for at opnå en god præstation, og dermed skabe en tilfredshed blandt spillerne, hvilket figur 19 her er en god illustration for. Af Pias hold i modgang kan Pias trænere få holdet til at præstere bedre ved at informere holdet om deres fælles målsætning og ved at få holdet til at udføre teambuildingsøvelser, som vil effektivisere samarbejde, synergieffekt, gode præstationer, trivsel blandt teammedlemmerne og lang levetid. For at holdet skal opnå bedst mulige resultat, skal holdet arbejde hen imod et velfungerende team, som beskrives her på figur 20, sammen med 3 andre type teams. Og den her tabel er inddelt efter en høj og lav opgavekohesion og social kohesion. Og det kan så observeres, at et godt team opfylder høj opgave og kohesion og høj social kohesion. Og det skaber så høj opgaveeffektivitet, god psykisk trivsel og lang levetid. I modsætning til det velfungerende team, kan teamet også udvikles til et dysfunktionelt team, hvor opgavekohesionen er lav, og hvor social kohesionen er lav. Og det opstår, hvis træneren ikke formår at skabe høj kohesion.